Se her. Vi prøver det igen. Hej Rasmus, nu skal du se, hvad din elever har lært. Jeg kom først til at tage et billede. Nu starter vi forfra. Ja, først så har vi den grundlæggende formel, og så isolerer vi først, eller ophæver først k ved at dividere med k herover. Og så bagefter, så tager vi logaritmen og sætter den til. Så må vi så tage potensen ned her foran, og logaritmen, det er en 10. potens, og det er et pissegodt eksempel, det derovre. Ja, og så bagefter, så dividerer man så med logaritmen. Dividerer med det her, sådan enden kommer til at stå alene herovre. Sådan der. Og så har du isoleret enden. Og vi har et eksempel. Og vi har et eksempel. Ikke også, Jens? Visk tavlen af. Visker. Sådan. Ja, tak. Og det lyder på. Eksemplet lyder på, at vi har 12 pandekager, men vi vil gerne have 37 pandekager. Og vi har hver dag, der får vi 7% flere pandekager. Så vi finder ud af, hvor mange dage der går, før vi har vores 37 pandekager. Godt eksempel. Så vi siger logaritmen til 37 divideret med 12. Slutkapital divideret med startkapital. Ja. Og så dividerer vi det med 1. Og dividerer med logaritmen til parentes 1 plus 0,07. Og det er lige noget 16,64%. 16,64 dage, undskyld mig. Dage. Lækkert. Så spørgsmål. Renten, er det 7% pro anno? Per dag. Det er så per dag, ja. Fordi svaret er per dag.